I dag skal vi spille Metal Slug 2. Metal Slug 2. Der er mange, som ikke ser Metal Slug 2 som et særligt godt spil. Hovedsageligt på grund af, at de udgav et Metal Slug-spil, der hedder Metal Slug X, som egentlig er en udgave af toeren. Bare med nogle tilføjelser, der er byttet lidt om på bosserne, og så er der nogle nye fjender og sådan noget i banerne. Men ellers er det det samme. Og så også at i Metal Slug 2, det lider faktisk lidt under af, at der er en del slowdown, fordi at koden i spillet ikke er optimeret ordentligt, så der er noget slowdown i spillet, og det er der også mange folk, der ikke kan lide. Men jeg synes faktisk, det er et rigtig fedt spil, og jeg synes også i forhold til Metal Slug X, så det her med, at der er aliens med i spillet, det kommer faktisk først i sidste bane i toren, hvor i Metal Slug X, der ser man allerede i første bane med, at der flyver sådan en UFO hen over skærmen her. Men vi prøver at springe ud i det. I det første Metal Slug, der var der køretøjer, der var der kun sloggen. Hey, der er der så en masse andre ting også. Der er blandt andet en kamel, vi får at se i første bane, der har monteret en maskinkanon. Og vi ser i bane 3, tror jeg det er, der er en slog flyver, som også er nyt. Og så noget, der er nyt her i også i det første Metal Slug, der kunne kun spille med den her karakter. Kan ikke lige huske, hvad han hedder. Og så to player havde den anden karakter. Men nu er der to nye, der er to kvindelige spillere med også. Men der er ikke nogen forskel på dem i deres angrebsstyrke eller nogle specielle ting, de kan. Se, det er Marco herovre, der player 1 i 1'eren. Og Tama herovre player 2 i 1'eren. Så er der også kommet Eerie og Fio her. Jeg synes bare, vi skal tage Marco. Det eneste, der kan være forskel, det er, at der er en af pigerne, hun bruger en økse til at male med i stedet for kniven. Og så den her gang er det ikke så meget soldaterne. Den første bane her. Der er det godt nogle gale arabere. Så er der også selvfølgelig skjulte fanger og bonusser i banerne, ligesom der var i det foregående spil. Det er noget af det, som jeg også synes, der gør Metal Slug spillene fede, det er, at der er de her skjulte ting. Og igen, så er grafikken den er bare super fed, og musikken den er rigtig god også. Jeg tror, det er første slut, om vi får se det. Nu har han smadret den her lastbil her. Jeg kan se, det går lidt langsomt. Det er lidt synd for, hvis det er sådan, at det ikke var med, så ville det være et perfekt spil. Jeg kan så sige, i den kompilation, der findes til PlayStation 2 af Metal Slug-spillene, der er der ikke noget slowdown Metal Slug 2. Og der er nogen på neogeo.com, som har gået igennem koden. Og det er nøjagtigt det samme, som MVS originale titlen, så er der ikke noget, der er lavet om i koden, men der er nogen, der tror, at de har overclocket koren i spillet, altså selve den motor, den kører på, sådan at Metal Slug 2 kan køre uden slowdown. Ja, jeg synes nu egentlig, det er fedt nok, der er slowdown, fordi så nogle steder, hvor det er rigtig svært, der har man nok tid til at reagere på, hvad der er, der foregår. Så får vi vores første vehicle herinde, og det er kamelen. Det kommer en hel række af helikopter nu her, og der gælder det om at skyde den første helikopter først. Fordi så er den til eksplosionen, den tager alle de andre ud også. Se. Det giver lidt flere point.
Og her ved slutbossen her, der får du også point for at skyde motorerne først. Så det prøver jeg at se, hvad jeg kan gøre her. Skyder jo først den højre her. Der mener man får 10.000 for os. Så hvis du kan smadre den anden bagefter, så får du 50.000. Jeg smadrer det hele fjorden. Men så igen, så får du, jeg mener det er 1.000 kroner per fang, du har befriet. Og så får du en great bonus, hvis du har fået mere end 10 fanger. Okay, det er så 10.000 i det her spil. 10.000 per fange, jeg har spillet. Så får du 100.000, hvis du har overlevet med din slug. Den her gang er det kamelen. Og så får du en great, det er også 100.000, hvis der er sådan noget reddet mere end 10 fanger. 10 fanger eller flere. Og en lille fun fact, det er, at man kunne se de der banner, der hang der ved slutbossen der. Der er faktisk nogen, der har oversat dem, og der er en af dem, der står på, at jeg har diarré. Det er lidt sjovt. Nu kom til Egypten her. Der er også tre fanger heroppe. Og det er det vigtigt, at man står på kanten af tønden og hopper og kaster granater. For ellers så falder granaterne ned igen, og så rammer de tønden, der eksploderer. Og så kommer du ind i pyramiden uden at få de tre fanger med. Så kan man også vente på de her, der står og graver noget frem til dig. Bliver ramt af det der lille af noget, der de spytter ud, så bliver du også forvandlet til en mumie. Så dør du ikke, du bliver forvandlet til en mumie. Men så hvis du bliver ramt igen, så dør du. Og de der glasflasker med potions der, det er sådan, de forvandler dig tilbage igen til et menneske. Det der sker, når det er sådan, at du bliver til en mumie, det er, at du bevæger dig langsommere og skyder langsommere og kaster granater langsommere. Du bliver egentlig bare langsommere. Så vi kan lige prøve at blive forvandlet her, ikke? Så, ej, så blev jeg ramt igen. Det er det, jeg får ud af at vise noget. Hyg med det. Nu får jeg i hvert fald ikke den her great bonus i den her bane. Men det er også okay. Det er jo bare typisk det, der sker, når man optager en video. Come on.
dumt det der. Og så er der en hemmelig rute, hvis man kan hoppe herover. Og hen, så er der nogle ting, man kan få derhenne. Men jeg dør altid, når jeg skal hoppe tilbage igen, så det springer lige over. Så er der en hel række diamanter gemt derinde. De er kun 100 point hver stykke, så det kan næsten ikke betale sig. Og ja, den flagmus, den er guldflagmus. Hvis du skyder den, så får du ingen point. Så du skal bare egentlig samle den op. Det er også en ny slok. Sådan et eller andet slags panser med kanoner på. Nu kommer slutbossen nu her. Hej! Ja. Nu kommer jeg til at... Det er ikke så godt. Nu får jeg heller ikke de 100.000 for at få battleslokken med. Bare hoppe op af her, og så bare skyde den. Sådan der. Det var ikke så svært. Lidt svært, når man har slokken, fordi der hopper man ikke så meget. Og så skyder den alle mulige bras efter en. Og laver sådan en stor laserangreb lige i midten også. Kommer til bane 3. Ude på togbanen. Så kom vi hen til det forreste del af toget her. Og
Og der er også skjult nogle fange heroppe i røgskyen her. Og så skal vi hoppe over her. Sådan. Jeg fik så 0 point. Der nogle gange, der får du 50.000. Det kan godt være lidt tricky, det her. Så slok flyvemaskinen. Og så kommer vi til slutbossen lige om lidt. Det var også ret fedt faktisk. Her kommer bossen. Når den lige luft ud der ved benene der, det er advarselstegn for, at nu sætter den sig ned. Står ind under den der, så bliver den mast. Du skal altid huske på, når det er sådan, du hopper ud af slotten, så er du usårlig. Lige kort øjeblik. Fuck, det var dumt det der. Jeg skulle aldrig hoppe ud af den. Så heller ikke i den her bane fik jeg en grade for at blive fri mere end 10 fanger. Men jeg får dog 100.000 for at have reddet flyveren. Der kommer 100... Nej, hvad sagde den? Det kan være, at det kun gælder, hvis der er sådan, også får 10 fanger. Den her bane synes jeg er rigtig fed. Også musikken, det er sådan rigtig... Nu er vi jo i Chinatown. Pisse fedt.
Og der er også en ny feature med, hvis der er sådan, du spiser for mange af de her ting her, så bliver du tyk. Og så i stedet for at angribe med en kniv, så angriber du med en gaffel. Og alt kan bare smadre sig den bane her. Og se om vi kan blive tyk. Så er han der. Så er hans våben ændrer sig også. Det er sådan en anden gammeldags trompetpistol. Men det bliver også kraftigere, hans skud. Men så, når det er sådan, man bevæger skuddet, så er den så heller ikke spredning på. Den kan kun skyde de her vinkler her, så du får ikke den der bølge af skud, ligesom man gør med det almindelige maskingevær. Og bomberne, der er også sådan nogle gammeldags kuglebomber. Det er ret fedt. Jo mere jeg spiller det her, så synes jeg faktisk, at det er det mine favoritter. Altså etteren, det er klart min favorit. Men det her, der er så mange nye ting og sådan noget. Jeg synes, det er rigtig fedt. Og så det der med, at det er sådan en sci-fi alien tema til sidst. Det er også rigtig fedt. Ja, rocket launcher. Det er heller ikke bare de almindelige raketter. Det er rigtig godt lavet. Og her er også gemt nogle fanger inde. Så tog jeg på igen. Og det er så fedt, at hans kinder lige blæver bare, når der er sådan en skyde. Og den skyde, men den er hele det blæver bare. Det er så fedt. Og så den der stegegaffel der. Den stikker, man. Det er så genialt. Jumbo Jet, der lidt i baggrunden der. Den kommer sidste del med slokken her, hvor du egentlig kører hen til slutbossen. Det er ikke så svært. What?
kan faktisk godt bruge sådan en dunk benzin nu. Et hit mere, så er min slok færdig, og det er rimelig svært at klare slutbossen, hvis der er sådan noget kart i en slok. Jeg tror sgu ikke, det får det. Og det er også ret fedt, fordi at slutbossen den her bane, den ligner faktisk lidt den store maskine, der blev smadret i første boss battle i Metal Slug 1. Så er det stor skib, sådan et skib på lavfødder. Oh shit. Den kommer nu. Lad os starte med at skyde alle de her små kanoner her først. Fuck, der smadrede min slok. Og trækket er at stå sådan. Det vil nu kørte den lidt fremad, men trækket der stå sådan lige nede under den skud, så lige bevæge sig lidt til højre, fordi at eksplosionen er ikke særlig stor. Men så ligesom jeg sagde det, så kørte den selvfølgelig fremad og bummede mig lige under skallen. Jeg tror, at min rekord er lidt over 2 millioner, så den stod vi i hvert fald ikke i dag. Og en af grunden til det, det var i hvert fald, at vi ikke fik de der bonusser i bane 2 og 3. Jeg gik jo nok glip af ja, 400.000 point, måske en halv million point. Men det er jo det, der sker, når der er, som man optager en video. Men det var Metal Slug 2. Rigtig godt spil, selvom det har lidt slowdown. Så er det faktisk rigtig fedt med en masse nye ting i forhold til det første. Tak fordi I gik med.